Bolde Ah, ja. Da Angst der Gemse her zu gehen, gell? Ja. Du, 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 du. Was ist denn? Der Deck aus? Nein, jetzt weiß es. Der er to, tre, der løber rundt 35. Lol, han ligger pro. Nok i den der løb 3 hjelm, men det er 110. Jeg tror det er ham der. Baby, you